Så har vi sag 8. Det er forslag og høring kommuneplan til lokalplan på Naturhotel ved Bønderskov ved Birket. Spændende, Anne-Britt. Er det ikke? Tine venter Clauden får lov at starte den gang her. Så for eksempel, der kommer en mand, så det ikke kørt det. Tak for det. Jamen, det her det er jo en sag, som vi har arvet i Klimateknik og Miljøudvalget fra det tidligere udvalg, som der tilbage i 21 havde et idéoplæg om det her naturhotel i Bønderskov ved Birket. Og der kom så nogle indsigelser, der gjorde, at man kunne simpelthen ikke have de glashytter på det her sted, fordi der var fredskov og så videre, så videre. Det er fint forklaret i sagen. Men nu har man så fundet en mulighed for at sige, hvis det er, at man laver området en lille smule anderledes, så kan det godt lade sig gøre, og det var jo, der blev lavet en prøvehytte, og det var jo virkelig eftertragtet, det her med at sove med glastag og på stjerner og så videre. Det er jo nærmest dark sky på Lolland. Så det er med baggrund i det, at vi nu fra Klimateknik og Miljøudvalget siger, at den vil vi da gerne have sendt i høring, men vi vælger ikke at lave noget borgermøde, fordi det var der egentlig sidst. Så nu synes vi bare, at sagen forhåbentlig kommer godt i vej, og at man så kan få etableret de her hytter, og dermed få lavet et attraktivt og lidt anderledes tilbud til dem, der vil holde ferie på Lolland. Anne-Britt, Lærke. Ja, tak. Jeg synes jo, det er et rigtig interessant og spændende projekt, også fordi det jo taler ret godt ind i vores turismestrategi, og hvordan kan vi tiltrække til at komme og være hos os. Så vi glæder os til at se, hvad der sker derude, og i første omgang selvfølgelig høring. Det, der er vigtigt at nævne her, det er, at der jo både er en lokal plan, men der er også en miljørapport, fordi den jo ligger på det område, den gør. Derfor vil jeg også bemærke, at høringsperioden er 8 uger, og det er fordi, at miljørapporten skal i 8 ugers høring, og lokalplanen skal 4 uger, for ikke at lave noget miskmask, så slår vi det hele under en hammel. Så det er jo ret interessant. Og ja, der var ikke noget borgermøde i forhold til det, men derfor kunne man jo godt ønske sig, at dem, som bygger det her, måske inviterer til noget spændende, når de nu er kommet på plads med, hvordan de her hytter skal se ud. Og der er selvfølgelig også noget omkring, der har været noget snak i udvalget, eller ikke i udvalget, omkring det her med, hvad gør vi med spildevand og kloakering og sådan ting, og det skal der selvfølgelig være styr på. Så det er jo ikke bare et spørgsmål om at få den her plan, lokalplan igennem. Det handler også om, når de først begynder at bygge, at de jo selvfølgelig skal have en byggetilladelse, hvor der skal være styr på spildevand, og hvad der ellers hører sig til, når man har folk, der bor ude i en skov. Så ja, vi glæder os endnu en gang til at se, hvad der kommer til at ske. Så vi godkender indstilling om at sende den her i høring. Ja, beklager, jeg har ikke endnu. Gruppen er endnu ikke så stor. Jeg ser dette unikke glashytteprojekt som en vigtig del af kommunens turismetiltag. En vigtig brik i den overordnede turismestrategi. I min verden gør det heller ikke noget, at det er beliggende i en anden geografi end andre kendte turismeprojekter. Dette projekt omhandlede et mindre naturhotel med såkaldte glashytter, er tilpasset naturen ved Bønderskov. Og efter en konceptafprøvning samt et juridisk pingpong over et par år, er projektet nu kommet dertil, hvor vi skal sende det videre med et kommuneplantillæg, der dog sendes i høring i 8 uger. Samt en bemærkning om, at der ikke bliver afholdt borgermøde i nævnte periode. Konservative følger naturligvis indstillingen. Tak. Per Kim Nielsen. Ja, og jeg synes jo også, det er en god idé, også ja, nu er det jo blevet lagt et sted, hvor det ikke forstyrrer fredskov og så videre. Ja. Men jeg kan jo sige, at en af de bekymringerne, vi havde, og det var det, som også blev nævnt før, det er jo nemlig lige nøjagtigt, at vi skal lige sikre os, at affaldet bliver håndteret på den rigtige måde. Og det er jo både det affald, som er fast, men det er også det flydende affald, fordi vi er altså i et område, der er, hvad kan man sige, ømtåligt over for affald. Men det er jo ikke noget, vi skal kigge på nu. Det er noget, vi kan se på i forhold til, når høringssvarene kommer ind. Hvorledes har man løst de her ting. Så det, vi indstiller det til godkendelse og sender i det her 8 ugers
Det synes at være et rigtig godt og spændende projekt, det her. Og jeg skal så høfligst undlade og minde om, hvordan et lignende projekt i Sverige, drevet af et par danskere, endte. Det har været rigeligt beskrevet i den større dagspresse her for en 14 dages tid siden. Det kommer formodentlig og forhåbentlig ikke til at ske ude i Birket. Men jeg elsker at citere fra sagsfremstillinger, og det vil jeg så gøre igen. Der står i beskrivelsen: her kan gæsterne opleve naturen på tætteste hånd, sove under stjernehimlen og med kvaliteten samt komforten af et luksushotelværelse. Så tænker jeg jo bare, hvor har vi dog mange glæder, os der bor ude på landet. Det er jo fuldstændig